Har I været uartige i år? Ja! I er stadig nogle perverse sataner. Ja! Hvor dejligt. Altid. Har I måske en anfører, som kan tage imod jeres julegave? Yay! Nu vil I se, at jeg kan... 4, 2, 3, 4, wup, wup, wup. Wup, wup, wup. Det gør jeg godt nok. Fuck, det var dejligt, det var. Det er også mig med at snakke. Nej, hvad har vi her? En gave! Værsågod. Tak for det. Så nu også se, den er. Du har ikke fået den ned på stemmen. Ja, nu kan man ikke høre det på stemmen længere. Og du må se julemanden i år. Han er flot. Han er flot lidt støv. tyndere, han plejer at være. Så må du ikke toilettet. Tak for GLS! Tak for GLS. Til hvem? Til... Kif! Julemanden. Nej! Julemanden. Hvor spændende! Hvad må det kan være? Det kan være. Tak for gaven, julemand. Jeg skal videre til andre julefrokoster. Nej! Vi er snaps, mand. Han er vel! Vi har snaps. Det er jo godt! Julemanden, skal der have en snaps? Ja. Fuck os for helvede. Snaps, snaps, snaps. Fuck os, mand. Snaps. Julemanden drikker aldrig alene. Julemanden gider ikke han alligevel. Ej, jeg giver. Ej.